Jeg kan komme hele vejen rundt, Inger i Luna. Ja. Jeg har været med til Det ser fint ud. Jamen, jeg hedder Jesper, og jeg er født her på Amager. Og da jeg var 9 år, så skulle jeg gå til spejder med mine forældre. Og så kunne man enten gøre det hernede i Højdevarskirken, eller man kunne sørge også gå til spejder over den kirke derovre. Det passede meget godt, for min mor arbejdede sammen med en børnehave derinde, som var spejderfører der. Og så har jeg simpelthen været frivillig i kirken der, der hedder Fødderkirken, i alle de år, siden jeg var 9 år. Tid til at reflektere over dagen og aftenen indtil nu. Men der er jo også nogle af os, der er lidt nysgerrige på, hvad det er, I har haft for nogle samtaler rundt ved bordene. Så jeg vil gerne høre, om der er 1, 2, 3 stykker, som vil fortælle, hvad deres refleksion er i forhold til de oplæg, de har hørt i dag. Eller om de har fået en god idé til noget, der skal gøres her i kvarteret. Jeg hedder Asger og er relativt grøn her i Sønderholmskvarteret. Jeg flytter til fra de mørke Jylland for 1,5 måned siden. Så det har været, kan jeg snakke på min egen vegne i hvert fald. Det har været meget inspirerende at være en del af det her i dag. Og se forskelligheder mødes, og der er bare et eller andet spændende, der sker, når man blander kortene lidt. Det gør menuen lidt mere spændende, som jeg også så på den mad, vi har fået i dag. Det synes jeg er værd at tage med sig videre. Og så vi er jo en god flok i dag, 40 stykker, men så også man kunne tage med videre, at hvis vi nu hver især går hjem og prikker en 5-10 på skulderen nede i vaskekælderen, eller hvor vi nu møder vores folk henne, og så få bredt et budskab om, at der sker noget rundt omkring i krogene her. Det tit er det en personlig henvendelse, der gør forskellen for, om folk de bliver en del af deres kvarter og område. Så det vil være min personlige anbefaling herfra. Så tak for den her. Hvad kunne man gøre over det næste år for at skabe endnu stærkere sammenhold i det her kvarter og skabe nogle gode netværk på tværs af kvarteret? Og vi står jo i den situation, at vi kender jo, eller det ved I jo godt, at områdeløftet, de har jo været på besøg i kvarteret og siger farvel her til sommer. Og kvarteret, de lever jo videre og med alle de gode initiativer. Men heldigvis har vi fået lidt penge og ressourcer til at lave en fantastisk proces i de næste år. Og nu må du godt. Yes. Og det, der er tankerne, det er, at vi vil lave 4 netværksmøder, som alle møderne handler om at blive, altså som bygger videre på i dag og blive klædt på som sit kvarters superhelt. Vi skal arbejde med vores engagement, vores særlige superheltefaktor, hvor det er, vi virkelig brænder, hvordan vi bruger vores personlige ressourcer allerbedst. Vi skal arbejde med den fælles vision, hvordan vi skaber nogle gode ting sammen, og lave en vision for Sønderholmskvarteret i 2020. Så hvor er det, vi vil hen? Hvad er det, vi ser for os som kvarter samlet, og ikke kun som de enkelte grupper?
Og vi vil prøve at arbejde med det her med mod og vedholdenhed. Hvordan bliver man god til at rejse sig op igen, hvis man har slået sig lidt, og komme videre? Hvordan kan man få taget de gode dialoger med hinanden? Så man undgår, at man går hver til sidst, fordi man har en overensstemmelse, eller hvad der nu kan opstå, når man arbejder sammen. Så vi har simpelthen prøvet at se på, at over det næste år, så vil vi lave sådan nogle løbende møder, hvor vi kan ses igen. Og så har vi jo den her dejlige ting, at vi gerne vil invitere, eller vi har simpelthen besluttet os for at tage 50 borgere afsted til folkemødet på Bornholm. Det kan godt være, at det ikke siger så meget, hvad det der folkemøde for noget. Og derfor har vi heldigvis inviteret Ulrik til at fortælle lidt mere om det om lidt. Hvad det er, der er så fedt ved at tage på folkemødet. Men jeg kan i hvert fald sige, at det handler om at tage over til Bornholm og mødes med en masse andre engagerede folk fra hele Danmark og vise, hvad det er, vi kan her i Sundhedskvarteret. Og også gerne blive inspireret af, hvad laver de andre. Og så, ja, så tror jeg også, det gør vi også, vi slutter helt klart også sommeren af med en god fest, vi planlægger sammen. Men det er mere om